Hør du til dem, der har lidt svært ved at bakke, når man har sat en trailer eller en pongsvogn på bilen, så er der godt nyt her. Der er nemlig kommet et helt nyt system på markedet, som gør det muligt at bakke med sin pongsvogn, faktisk uden at man har hænderne på rattet. Det skal vi lige se nærmere på. Nu er det blevet rigtig nemt at bakke med en pongsvogn. I hvert fald hvis man køber en af de nyeste biler fra Folkevogn, Seat, Skoda og Audi. De har nemlig alle sammen mulighed for at blive leveret med det her, der hedder Trailer Assist. Vi sætter bilen i bakgear. For at aktivere det, så trykker man på den her knap, der hedder automatisk parkering. Så får man selvfølgelig et billede i bakkameraet af traileren. Men mere interessant, det er faktisk det billede, vi får inde i instrumenthuset. Der får jeg nemlig en mulighed for at se, hvordan traileren den befinder sig i forhold til bilen. Og hvis jeg simpelthen at dreje på den her knap her, eller skubbe til den, så kan jeg flytte traileren helt til den ene side, eller helt over til den anden side. Og på den måde være klar til at enten bakke lige ud med traileren, eller bakke sådan par til siden. Nu prøver vi lige at bakke lige ud. Og jeg rører altså ikke rettet med hænderne. Og det der sker, det er, at den selvfølgelig fastholder traileren i forhold til bilen. Og når jeg ligesom har en fornemmelse af, at lige den vej, den peger nu, det bliver rigtig godt, så trykker jeg lige en gang på knappen, og så fixerer den simpelthen retningen. Så når jeg bakker, så behøver jeg slet ikke at gøre noget nu. Nu har jeg fortalt den, at vi skal bare bakke lige ud, og så sørger den simpelthen for, at vi ikke har det her problem med, at traileren lige pludselig står på tværs af bilen. Det vi skal prøve nu, det er lige at bakke traileren ind i en parkeringsbås vinkelret på den retning, vi har nu. Og det gør jeg ved at styre den igen herover fra min knap i døren. Jeg sætter den nu til at dreje maksimalt, og det vil sige, at traileren nu begynder at svinge ud. Og jeg skal selvfølgelig sikre mig ved at kigge i spejle og til alle sider, at det går, som jeg gerne vil. Og så på den måde, der kan jeg altså få traileren til at komme ind i parkeringsbåsen. Helt uden hænder.